Velkommen til dette program om klinisk anatomi. Hvad er det for anatomiske strukturer, vi gerne skulle tænke på, når vi lægger en mandibular? Her ser vi indstikket til en foramen-mandibular analgesi. Og så kan vi lige over i højre side af billedet se operatørens fingerspids. Og spørgsmålet er så, hvad er det for struktur, vi stikker igennem med kanylen? Og der kan vi jo så lige se på kendetegnene, hvor vi har her plica ptergomandibularis lige midt i billedet. Den er lokaliseret lige over rafen, raphe ptergomandibularis, som strækker sig oppe fra hamulus ptergodeus og ned til slutstedet for crista temporalis. Og korrekt indstik er lateralt for plica. Her har vi nogle markeringer, hvor vi kan se nogle krydser. Og spørgsmålet er, hvad de her krydser dækker over. Det er forkanten af musculus temporalis, altså tilhæftningen af musculus temporalis scenen, der strækker sig ned omkring forkanten af mandibula. Og længere ude lateralt kan vi jo så se, længst ude til højre kan vi se operatørens fingre, men der er 3 sorte prikker. Er der nogen, der kan gætte, hvad det er? Det er simpelthen musculus masseter, der har en forkant under de 3 prikker. Her har man løftet slimhinden af, og her kan vi jo så se rafen som en skrå streng, og den ligger lige umiddelbart under plica. Og den blå ring oppe til ved den bløde gane, den sidder omkring hamulus ptergodeus. Og så er der markeret 2 muskler, en på lateralsiden og en på medialsiden. På lateralsiden er det et blåt mærke, og det er musculus buccinator, der udspringer fra rafen. Og medial for, det vender vi tilbage til, men vi kan godt allerede nu afsløre, det er pars bucopharyngea fra den øverste svælconstrictor, som har 4 dele. Nu ser vi på gipsmodeller, hvad der sker, når man lægger en foramen mandibular analgesi. De blå farver er selvfølgelig tænderne, der bliver bedøvet. Yderligere kan vi se, at på ydersiden, svarende til den gule farve, der bliver tandkødet bedøvet ud for fortænder og hjørnetænder hen mod præmolarerne. Endelig er der markeret et gult område på indersiden, som oftest bliver bedøvet, men det er jo ikke lige den nerve, man sigter efter, når man lægger en foramen mandibular analgesi. Det gule område innerveres af nerven lige ved siden af, nemlig nervus lingualis. Her ser vi et præparat fra bagsiden, og vi kigger fremad mod mundspalten, og vi har et resttandsæt i underkæben, der trænger til en gang tandrensning. Og vi kan se en sidegren fra nervus alveolaris inferior, altså nervus mentalis, der er vist med en hvid ring, efter at nerven har forladt mandibula igennem foramen mentale. Og yderligere på ydersiden af læberne, der kan vi jo så se ind imod vestibulum, kan vi jo så se karrene, fordi slimhinden er fjernet. Og så kan vi jo så også se, at vi har en hel masse glandulae labialis med grønne mærker. Og nedadtil, der kan vi jo så se musculus myllohyoideus, den er helt vandret. Og lige ovenover har vi musculus geniohyoideus, og ovenover igen, der har vi musculus genioglossus, som er den største af tungens eksterne muskler. Og nedenunder musculus myllohyoideus, der har vi en muskel markeret med grønt mærke, og hvad mon det er for en? Jo, det er venter anterior af musculus digastricus. Nu kigger vi på det sted, hvor kanylen helst skulle ende med indstikket. Og det skulle jo gerne være så tæt på den nerve, vi har med 2 hvide ringe. Og
De to hvide ringe sidder faktisk lige på det sted, hvor nerven går ind igennem foramen mandibulae, ind i canalis mandibulae. Der er savet ud i ramus, så vi kan kigge ind. Og der er jo også lavet et hul igennem masseter, så vi kan se ind i fossa infratemporalis. Og der kan vi jo se nervus lingualis med den røde og hvide ring ligger tæt ved siden af nervus alveolaris inferior, der fortsætter ind i mandibula. Og der er det jo let at forstå, at hvis man sprøjter op imod 2 ml bedøvelsesvæske ind i dette område, ja, så er det jo nærmest vanskeligt at undgå at bedøve nervus lingualis. Man kan også se, at der er mulighed for at ramme blodkar, hvis man er uheldig. Opadtil, der har vi en vene med rød og blå ring, som omgiver plexus pterygoideus afløbet, som befinder sig i fossa infratemporalis og omgiver pterygoidea-musklerne. Og hvis man har en meget lang kanyle, kan man også være uheldig og simpelthen komme forbi ramus og ramme de store kar, vi har bagtil i ørespytkirtlen, og indenunder kan vi se med 2 hvidlige eller gullige mærker arteria carotis externa. Så kommer man forbi ramus, kan man ramme ind i ørespytkirtlens region og ind i spatium lateropharyngeum. Hvis kanylen skulle blive anbragt medialt for plica, ja, så vil den jo først passere igennem svalconstrictoren, og derefter jo så hurtigt komme ind i den store tykkermuskel, vi har medial for ramus musculus pterygoideus medialis. Den næste bedøvelse er en foramen incisivum analgesi, og den bruger man, når man skal have bedøvet tandkødet bag fortænderne i overkæben. Det er jo et indstik, man foretager lateralt for papillen, fordi papilla incisiva er et meget følsomt sted i mundhulen. Her ser vi et billede til højre, hvor vi har mundspalten for neden med tungen nedadtil og ganen opadtil. Og ovenover, der kan vi jo så se, at der kigger vi ind på siden af septum nasi, hvor vi har en gren, der kommer oppe fra nervus maxillaris, som er markeret med sort ring, og som har rami nasalis, der fortsætter med en gren ned på siden af septum, nervus nasopalatinus, der kommer på hver side og går ned igennem en Y-formet kanal, canalis incisivus, og munder ud i ganen igennem foramen incisivum. Her ser vi indstikket til foramen palatinum majus analgesi, og der anbringer man kanylen lige ved foramen palatinum majus i den hårde gane, og der har vi jo så en bedøvelse af størstedelen af slimhinden i den hårde gane, og fordi at trådene til den bløde gane kommer ud lige bagved, ja, så vil man ofte også få en virkning, der bedøver en stor del af den bløde gane. På præparatet til højre, hvor slimhinden er løftet af, der kan vi jo se, at nerven, der kommer ud igennem foramen palatinum majus, at den er markeret med gul ring, og at trådene løber frem i den hårde gane, og ud fra mesialfladen af træeren anastomoserer med nerven, der kom ud igennem foramen incisivum, og det var nervus nasopalatinus. Endelig kan vi bemærke, at postolateralt, der har vi en hel masse mukøse kirtler i ganen. Og her har vi 2 gipsmodeller, der viser, at bag fortænderne, der har vi et orange område, som er innerveret sensitivt af nervus nasopalatinus, hvorimod resten af den hårde gane bliver innerveret af nervus palatinus major. Tuberanalgesi er en meget anvendt bedøvelse i tandlægepraksis for at bedøve molarerne. Og der foretager man indstikket i vestibulum, i løs slimhinde, og der skal man forbi crista infrazygomatica, og den palperer man med fingrene, og der har vi jo simpelthen grænsen imellem facies anterior maxillae og facies infratemporalis maxillae. Her ser vi, hvor kanylen den presser op i slimhinden, og at det sker et stykke ude fra knoglen. Og som vi skal se om lidt, så er det vigtigt, at der ikke er kontakt mellem kanylen og knoglen.
Og det kan vi blandt andet se på dette billede, hvor kindbugen er løftet af, og hvor vi har nogle arterier, der sidder på bagsiden af maxilla, hvor kanylen vil være kommet op. Og vi har en rød ledning, der viser, hvor omslagsfolden den ender. Og ovenover, der har vi her med nogle pile, der viser, hvor nogle små arterier ligger ned langs med bagsiden af maxilla. Og de hedder arteria alveolaris superioris posterioris. Kanylen vil pege op imod nerven, som er markeret med en hvid ring, og hvor vi har nogle grene, der løber ned imod de små foramina alveolaria, hvor de fleste grene vil fortsætte ind under slimhinden i sinus maxillaris og løbe ned til rodspidserne af molarerne. Nogle af grenene fortsætter forbi foramina alveolaria og går ned og innerverer tandkødet ud for molarerne og slimhinden i vestibulum oris bt. Er man for tæt på knoglen, ja, så kan man se, at der er her en masse små pulsårer. Det er nogle små arterier, som sidder på en lidt speciel måde, i det de sidder fast ind i knoglehinden og er ligesom bundet med nogle små fibre. Er man så uheldig, at kanylen rammer knogleoverfladen, og man kommer til at lave et riv i de her små kar, ja, så kan der opstå en blødning, man kalder for et hæmatom, som fylder meget op i vævet, og som efterfølgende kan give nogle misfarvninger på kinden. Så det er jo ikke noget, vi ønsker, selvom det er noget, der nok sker for alle tandlæger på et eller andet tidspunkt, så er det virkelig noget, vi gerne vil undgå. Her kan vi se, hvordan kanylen kommer op i området omkring foramina alveolaria i tuberområdet, og hvor vi kan se, at der kommer nervegrenen ned markeret med grøn ring og små sorte ringe. Og her har den anatomiske variation så givet en stor arterie i stedet for mange små, som sidder fast. Og kommer man til at lave et riv i denne store arterie, ja, så vil de her blødninger jo kunne føre til et hæmatom, som giver en kraftig hævelse og misfarvninger efterfølgende i området. Så når man lægger en tuberanalgesi, ja, så laver man indstikket et stykke væk, en 5 mm væk fra knoglen, og man undgår knoglekontakter. Her er en patient, hvor der er opstået et hæmatom med en kraftig hævelse umiddelbart efter, og som førte til en misfarvning, der trådte frem i huden efter en uge. Og så kan man jo spørge sig selv, det var da et mærkeligt sted at få en misfarvning. Men det hænger sammen med, at blødningen den vil altid synke nedad igennem vævet og komme frem her mellem musculus buccinator og musculus masseter, hvor vi så kan se, at den ofte vil stoppe op der, hvor halsfascien har fast i basis mandibulae. Her ser vi på et frontalt snit ned igennem orbita for oven og kæbehulen i midten til venstre, og hvor pilen den starter der, hvor vi jo omkring gerne vil have en tuberanalgesi, men så kan man se, at hvis man kommer længere op, jamen så er der jo adgang op til orbita igennem fissura orbitalis inferior. Og der er det jo uheldigt, hvis kanylen kommer for langt op, fordi der lige efter spalten op imod øjenhulen, der har vi jo en muskel, der hedder musculus rectus lateralis, og der kan man komme ud for, at bevægeligheden i øjet bliver påvirket af bedøvelsen. På næste billede, der ser vi en patient, som kigger frem, og der synes ikke umiddelbart at være noget i vejen, men hvis vi så beder patienten om at kigge til siden, som på næste billede, jamen der vil vi jo så se, at der ikke er noget i vejen med at dreje det ene øje, men hvorimod det andet øje, det har ikke flyttet sig. Og det er simpelthen fordi, at der er trængt bedøvelsesvæske op igennem den nedre øjenspalte og har bedøvet nervus abducens, som innerverer musculus rectus lateralis. Og der gælder det jo selvfølgelig om at berolige patienten og forklare, at det er noget, der er forbigående og vil forsvinde efter et par timer. Her har vi en anden komplikation, og det kan godt være svært at se, hvad der er i vejen med patienten. Hvis man ser godt efter, så vil man måske kunne fornemme, at der er en lille forskel på farven i huden på de to sider, og der er simpelthen sket en karreaktion, hvor
karrene har trukket sig meget kraftigt sammen under en bedøvelse, og det giver sådan en midlertidig forandring, som kan være meget kraftig, og det kalder man en iskemi, og hvis den opstår inde i mundhulen, kan det se meget gråligt dramatisk ud. Efter et kvarter vil den ofte have fortaget sig. Ja, så er der foramen infraorbitale anæstesi, som kan bruges til at bedøve fortænder og nærliggende knogle og gingiva og slimhinde ud for fortænder og præmolar. En foramen infraorbitale anæstesi, den kan lægges både inde i mundhulen og ekstraoralt. På det her billede, der ser vi et intraoralt indstik, og der kan vi jo bemærke, at der bliver løftet godt op i læben, og at indstiksretningen, den krydser lige der, hvor incisiverne, de har deres kanter imod hinanden. Og det hænger sammen med, at retningen i kanalen, den er ret skrå. Der er nogen, der i gamle dage gik meget ind for, og de synes det var lettere at lave indstikket igennem huden. Så skal man i hvert fald lokalisere, hvor vi har foramen infraorbitale, og den ligger en halv til en hel centimeter under det dybeste punkt på margo infraorbitalis, hvor vi har en lille sutur, som man kan mærke ved palpation. Vi kan bemærke, at man har lavet et kryds ud for foramen infraorbitale, og at man har anbragt en finger på margo for at beskytte øjet. På det her præparat, der kan vi jo så se, at der er lagt en traditionel bedøvelse op imod foramen infraorbitale, og der kan vi jo se, at kanylen, den perforerer musculus levator anguli oris, og at musklen ovenover, musculus levator labii superioris, er klappet op. Og så kan vi se, at nogle af grenene fra nervus infraorbitalis, de kommer frem umiddelbart uden for foramen infraorbitale. Grunden til, at kanyleretningen var meget skrå, som vi så på et af de andre billeder, er, at kanalerne, de står simpelthen meget skråt i begge sider, og vi kan jo så lige bemærke, at selve canalis infraorbitalis, den er ikke ret lang. Her kan vi så se et andet kig på nervus infraorbitalis, og vi skal straks bemærke, at al knoglen, som omgiver nervus infraorbitalis, er væk. Så vi må tænke os til, at når den kommer ud igennem fissura orbitalis inferior, at den så først ligger i sulcus infraorbitalis, så går den ned igennem canalis infraorbitalis og kommer ud igennem foramen infraorbitale ned til venstre. Så knoglen er væk, og nervus infraorbitalis var altså mærket med et kryds. Undervejs på det her præparat, så kan vi jo så se, og det er specielt for dette præparat, at der er en lille orange ring omkring en lille nervegren, som bliver afgivet, og den hedder nervus alveolaris superior medius, og som går til præmolarerne i overkæben. På denne tegning, der ser vi en illustration af, at hvis der bliver presset for meget bedøvelsesvæske op igennem canalis infraorbitalis, jamen så er der en risiko for, at nervus oculomotorius, som også er en bevægenerve for øjet, ligesom nervus abducens, at den også midlertidigt kan blive bedøvet, hvilket også kan give en uheldig bivirkning i form af dobbeltsyn.